Godmorgen folkens, velkommen til endnu en dag. I dag der skal jeg faktisk to ting. Det første dag jeg skal mødes med en, som jeg ikke har set i nærmest 3 år, som jeg glæder mig mega meget til. Og så har jeg noget shoot med Bobby og hans kone, fordi at de skal lancere noget skoværk af en art, så der skal laves noget behind the scenes til. Og så skal vi optage noget til hans iværksætterdokumentar YouTube series. Så det er sindssygt spændende, men lige om lidt så skal jeg så ud og gå med en, som jeg kan se i sindssygt lang tid. Og I må meget gerne skrive, hvem I tror det er. Han har faktisk været okay meget med på kanalen i et godt stykke tid. Og det bliver mega nice at se ham igen. Vi skal faktisk ud og gå en tur. Jeg tager også lille Max med, så skriv en kommentar, hvem tror jeg er. Så tænker jeg bare, at vi skal komme hen og møde ham. Goddag! Goddag, pigepans! For satan, du var! Lang tid siden! Ja, for helvede! Hvad var der nu rundt at lave? Jamen, jeg må faktisk ikke sige det første, men vi skal lave noget med DR i morgen. Vi laver noget fodboldidioter nu jo. Jeg er jo ikke sej vlogger mere, desværre. Det er jeg ked af, men godt du er tilbage. Ja, og nu er vi blevet begge to voksne. Vi har hot hundedate. Altså, det er så homoerotisk det her. Billy er lidt bange for Max. Max vil bare gerne op i numsen på ham. Så fik vi altså gået, hvad der svarer til en 5-6 km. Mig og Johan ville gå super nice. Det var dejligt at catch up med ham og høre, hvad fanden han render rundt og laver og sådan noget der. Så det er mega spændende, og muligvis kommer vi til at se hinanden lidt mere. Grundet nogle forskellige ting. Så mega spændende. Men nu, der skal jeg altså have noget morgenmad, for jeg nåede slet ikke at få noget at spise. Og så skal jeg til shoot hos Bobby. Det er super lækkert. Det glæder mig mega meget til. Vi skal ud og skyde hans kones, der er noget fotoshoot af hendes sko, højhælede sko, hun laver, som der skal tage nogle produktbilleder af, så jeg skal filme dem, og så håber jeg kan få lavet lidt behind the scenes. De har nemlig givet mig lov til det, så det er super fedt. Så vi får spist noget morgenmad, og så kom ud til Søborg. Fuld overvågning. Så meget power i det flygte. Det er også det, jeg havde selv. Så er jeg altså done her. Super spændende fotoshoot. Jeg synes virkelig, det var nice at se en anden fotograf arbejde sådan i forhold til posering og sådan noget der. Jeg laver aldrig sådan noget studiearbejde, som hun gør. Det er mega spændende at se med lys og opsætning og posering og alt sådan noget der. Så jeg blev også lidt klogere i dag. Mega spændende. Nu, der skal jeg finde en eller anden frokost, og så skal jeg lige ind til min mor, og så skal jeg lige ud og handle, og så skal jeg købe noget hundefoder til Max, og så skal jeg hjem. Så mega fedt. Ja, Brohave. Det er nemlig verdens bedste iskaffe. Nå folkens, jeg er kommet hjem nu efter både shoot og en lille kort tur til min mor. Og så har jeg også fået hentet hundefoder og sådan noget. Så det er mega lækkert. Hvad laver du der i baggrunden? Nu, der tror jeg bare, jeg skal slappe lidt af. For jeg tror ikke, jeg har så meget mere. Min dag er sådan set slut. Så måske her om en times tid, så skal vi ud og gå en tur med lillehunden, og så, ja, så ved jeg ikke, hvad der er sådan meget mere skal ske. Nu skal jeg bare lige have mig en lille kaffe. Ej, jeg drikker kun iskaffe, fordi det synes jeg ikke smager. Det smager sådan lidt mere sødt og sådan lidt mere... Nå, slap dig over af. Men det er det, der skal ske her de næste par timer. Jeg er klog så, mand. Hvad ved du? Så sidder vi altså i sofaen nu og ser Stormester. Det er faktisk ikke et program, jeg har set særlig meget, så det er faktisk meget spændende. Er der nogen af jer, der ser Stormester? Lad mig da endelig høre. Det er efterhånden ret populært, og de har lavet en del sæsoner og sådan noget. Jeg så vist en sæson eller sådan noget for meget lang tid med nogle af de helt store stjerner. Så, det var, ja. Og så er klokken snart 8:30, og jeg har faktisk gået... Klokken er snart 7:30, og jeg har faktisk gået mere eller mindre 19.000 skridt. Så det er ret vildt. Jeg har fået virkelig gået meget i dag. Jeg har et mål om, at jeg skal gå minimum 10.000 skridt hver dag, ligesom alle andre danskere i disse tider. Men nu når jeg ikke træner så sindssygt meget, så altså, det er det i hvert fald vigtigt at få gået det. Og det er specielt nemt, når man har sådan en lille hund her. Ja. Yeah. Så det er super nice, men nu skal vi altså se Stormester, og så skal han have spise her på et eller andet tidspunkt. Meget snart. Nå fuckings, jeg tænker, jeg vil runde den her vlog af nu. Klokken er snart 10, og vi skal tage i seng. Så vi ses bare igen i morgen. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.